Hvad er det her? Stem på Masami og Allan svæver højt over alle andre. Stem på Colin og Felix for en exceptionel fremtid. Seriøst. Idaho og Anton vil ganske gode sammen. Jeg ved ikke, hvad der er værst. De elendige ordspil, eller at de allerede er gået sammen. Nå, har du fået spurgt Leslie? Nej, jeg vil ikke have næstformand, der taber hovedet hver femte minut. Nej, du må skynde dig. Efter han begyndte på det med at hæppe på cheerleaderne, er han gået viral. Heya, Elmer, heya. Views? Du har ret. Leslie kan gøre underværker for mit brand. Jeg er altså ikke sikker på, at du gør det her af den rigtige årsag. Vi snakkes senere. Hyg dig. Hej, Leslie. Du leder efter næstformand og tror, min nyfundne popularitet kan øge din chance for at blive valgt. Åh, du skriver hurtigt. Kontrol med, skatter. Du er den 18. person, der skriver til mig. Folk stalker mig for vildt. Ja, men vi tror masser af historie. Hvad siger du til det? En lang historie, men som rivaler, ikke som venner. Men når rivaler går sammen, bliver de perfekte par. Ligesom dengang, hvor Kaptajn Punch slog sig sammen med Ninja George. Det var... voldeligt. Ja, men det var det bedst sælgende nummer nogensinde. Okay, lad os tale rent hypotetisk. Kan vi ikke bare være almindeligt patetiske? Nej, jeg mener, lad os sige, vi stiller op sammen. Du ved godt, at du bliver nødt til at dele scenen med mig, ikke? Intet problem. Intet problem? Kan du huske det her? Du bliver nødt til at styre din sære jalousi. Jeg kan ikke klare alt det her en gang til. Jeg er glad for, at vi kunne få noget tid sammen. Også mig. Penny havde ret. Vi har faktisk meget til fælles. Det er varmt. Oh, en bænk i skyggen. Ved du hvad? Efter i dag troede jeg aldrig, at vi to rent faktisk kunne blive venner. Tja, nogle gange er livet bare fuld af... overraskelser! Jeg kan se, du har mødt mine sultne små venner. Jeg kan ikke røre mig! Præcis! Jeg har limet dig fast til bænken! Du ved godt, det ikke var mig. Jeg var besat. Besat af misundelse på mig! Gumbo, jeg synes, du skylder Leslie en undskyldning. Jeg vil gerne undskylde, men han tæver mig bare igen. Åh, det kunne jeg aldrig finde på! Ikke dig. Ham. Hvem? Mig! Din nektarfjæssede, CO2-sugende, selvbestøvende, fotosyntetiske jordspiser, en røddrikkende, løvfældende, bladværende bombs! Se, han hader mig! Han har været sådan her hele dagen! Nej, jeg hader dig ikke. Det er bare... jeg forklarer det hele, når jeg kommer ud af fængslet. Gumbo, vi er ikke politiet. Hvad? Så jeg har altså ikke håndjern på? Selvfølgelig ikke. Så held og lykke med at finde mig i Mexico! Ah!